Yes, jamen så siger vi farvel og tak til Fus her, og så er det dig og mig, Sarkus. Er du klar på den her kamp? Jeg er klar nu. Du er klar nu. Det sådan. Lyder godt. Sådan der. Jamen lad os snakke lidt om aristokratisk og RIP Gaming. Ligger du ud, Sarkus? Jamen, vi har jo set dem før i dag, det er, og vi har lige set det, der holdene før RIP Gaming, der er altså kommet ud med et win med hiv og sving, kunne man godt sige. Den kom altså helt ud i, hvad var det, game? Kom vi ud i game 7? Nej, det gjorde vi ikke. Nej, game det var 6. Altså bare game 6. Men skal altså spille mod lidt bedre gutter, med al respekt, så er det aristokratiske hold, der er jo bare gør, hvad der skal til. Har trods alt lige tabt til Lyngby. Kan det blive udslagsgørende for det her, altså brandvarme og RIP Gaming hold, der kommer lige for at win, er brandvarme lige nu, og aristokratisk, der faktisk lige har tabt en kamp. Jeg tror, den bliver tættere, end vi lige sådan forudser lige nu. Ja, men det kan sagtens være, at det gør det, når jeg sætter stadigvæk min lid til aristokratisk. Altså, jeg tror, at de er og bliver overlegne, og det er næsten uanset, hvem de møder her, så tror jeg stadigvæk, at de ligesom puller through til sidst, men ja. vi skal se, hvordan det hele det løber af stablen, og spillerne de er også klar derinde, så skal vi ikke bare få ja, dem til at jeg kan godt se, at de bliver lidt utålmodige derinde nu, så jeg tror hellere, vi må sætte det i gang, inden det bliver helt galt. Ja, lige præcis. Så lad os se, hvad der sker, Sarkus. Og lige, nu skal I simpelthen få de sidste votes ind. Vi lukker altså lige om et øjeblik, og så starter vi altså med kampen nu. Aristokratisk mod RIP Gaming 34 er altså en billet lige nu på højkant til, nu skal jeg lige tænke mig om her, det må være Lowers Final. Nej. Eller er det ikke det er den her? Er det Lowers Final, det her? Nå, men så er det jo en billet til Grand Final, det her. Yes, jeg kan ikke finde ud af det der dobbelt, når vi er så tæt. Det er også lige meget. En billet i Grand Final er der altså på højkant her, og det er altså, RIP Gaming har den største chance, de nogensinde har haft, føler jeg lige nu, for at gøre det utænkeligt og slå aristokratisk ud. Og så, hvis RIP Gaming vinder den her bas, så er vi jo garanteret en ny mester. Ja, det er vi faktisk, men Der er masser af tid endnu. Alt kan ske. Bolden er rundt, som vi plejer at sige. Altså, jeg glæder mig til at se, hvordan det udfolder sig. Vi vil se. Mads Gray over til Mads. Og tilbage til Mads Gray. Ind til tempo! Ja. Han sætter en skud mod målet, og den finder vej til netmaskerne. Der ringer altså sig foran nu 1-0. Oha, det er også noget mismask inde på midten, der er altså ender ud i, at de kan sætte den ind på åben mål. 1-0 til aristokratisk. 4 minutter og 2 igen. Ja, masser af tid endnu for RIP Gaming og råde bod på det. Så jeg har Treblan forsøger sig lidt i midt. Safix er egentlig også med, og HP også. Blik over til Treblan! Oh. Ej, Treblan finder simpelthen vej frem til stolpen og ikke bolden. Safix holder presset kørende. HP, skud på mål! Øj! Finder udligningen. Den kommer sådan lidt ud af. Jeg var lige et andet sted, og lige pludselig så er HP bare på den. Bang! Så står der altså 1-1 nu, Bas. Ja, virkelig flot lavet her af RIP Gaming. Lige finder han sig vej tilbage nu. Efter en relativt kort tid, faktisk. Mads, han sætter bolden over til siden. Tempo op på den der. Oha. Også lige op på loftet en tur der. Siger hej til nissen, men der var altså ikke nogen gave til ham den her gang. Se. Trebla! Ej, han forsøger sig med et bomb på Mads Gray, men det lykkes altså. Øj, det er godt pas. Tempo ned til Mads Gray! Skud på mål! HB tager den der. Og den er så også loppet væk igen. Safix, der altså har været en klippe, især i sidste serie, lagde jeg mærke til, at han bare. Altså, han lagde den op til Trebla. På gang, på gang, på gang. Han klorer også rigtig mange mål til selv. Men hold op, hvor er han altså bare dygtig til at finde sine medspillere og finde nogle muligheder. Og det ender tit og ofte ude i mål. Uha, kan blive det 2-1 her, det gør det ikke. Men er der en på jo, den? Det er Mads, der gør det. 2-1 nu. Ja, altså Trebla der. Han ser HP, men han bliver altså. Jeg ved ikke, om han bliver bombet, eller også får det i hvert fald til at hoppe lidt for tidligt, så han ryger forbi bolden i stedet for, og bliver så altså, aristokratisk, der kan
udnytte situationen fuldt ud her. Det her tempo. Altså ikke meget brug for godt, men venter på Mads i stedet for, som kan måske passe ned til Mads Gray, men altså ud i 50 i stedet. Og ned mod hans eget mål. Tempo, og på den der prøver at tage nogle meter med bolden her, får et flip reset over til Mads, der pre-jumpet. Men han får altså ikke forbindelse til bolden, så hvis han tager meter den anden retning nu. Oha. Træbler bliver taget ud i luften, og Mads Gray, der laver en lille powerplay. Situation. Åh ja, den der, den kommer fint ind over, men håb jeg har læst den der, får den væk lige i sidste sekund, føler man. Op til Mads, skal lægge den ned til Mads. De er ikke helt præcis og bliver ikke nogen mål i den omgang. Nu er det Rip Gaming, der skal have et angreb op og køre. Tripla tager nogle meter, god 50. Safix tager over, det burde han måske ikke have gjort. Den kommer lige ind over, er der nogen til at tage over? Det er der ikke. Uha, det bliver lidt rodet. Tempo skal op og have den der, det får han også for at save på den ud til Mads Gray. Og så er der igen, ja... Igen angreb nede i blå banehalvdel. De kan ikke rigtig få den ud. Det bliver lidt prøvelser lidt her og der, men de får den hurtigt tilbage op i blå banehalvdel, synes jeg. Rip Gaming. Ja, og de er hurtigt på bolden aristokratisk, så for at få beatet dem. Rip Gaming spillere, men lige nu, der går det altså ikke helt deres vej. Måske nu, nej, der bliver reddet, og så er han overhovedet på HP, så han ikke finder vej frem på bolden. Nu er der simpelthen slåskamp over i hjørnet. Hun finder vej. Tempo. Han får den altså lige clearet. Nej, og så alligevel ikke. Nu er den altså tilbage igen. En mulighed her. Mads Gray, han fejrer lige bolden. En tur om Mads. Han samler op, for den også hjælper Mads Gray på vej. Ja, Trepler forsøger sig, men løber tør. For har ikke rigtig noget at booste. Og gør det der færdigt med, så det løber lidt ud i sandet for ham. HP har masser af boost, har faktisk fuld tank at gøre med. 50 sekunder her skal han have lov til at ske. Det måske her, Safix, han virkelig ender og forstyrrer ind på mållinjen, men det bliver altså ikke rigtigt til noget. Så er der altså åben kasse. Oha, men det bliver ikke i denne omgang, men det står også stadig 2-1 til aristokratiet, så de skal jo egentlig bare køre den hjem. Og med de her 35 sekunder igen, så kan de jo næsten bare slå bremsen i, havde han her sagt, og så bare... Bare lad det rinde ud i sandet. Ja, Safix han forsøger at være med på den der, men Dembo han er altså hurtigt på bolden. Mads Gray han ligger altså længere frem. Mads han er oppe på den, men han misser den simpelthen. Og det giver altså Safix nu en mulighed for kontraangreb, men Tempo han er for hurtig! Og Steppo igen her. Der er nærmest dobbelt commit, og så whiffer de begge to her. Mads og Mads Gray får simpelthen ikke. Nu er det altså godt nok de sidste sekund nu. HP holder den kørende. Kan de finde vej frem til et mål? Nej. Mads Gray, han siger, no, you shall not pass. Og det bliver altså aristokratisk, der tager den første. Lidt forventet måske, men det er kun med et mål igen. Altså aristokratisk har ikke... Altså de har ikke spillet som... plejer at spille. Det lyder fuldstændig vanvittigt at sige, fordi de vinder jo stadig kampene. De gør, hvad der skal til. Men vi har set dem spille bedre, end de gør lige nu. Men måske er det også bare de andre hold, der spiller bedre, end vi har set dem før. Ja, det, altså, det er i hvert fald et velspillende Rip Gaming, der spiller lige nu. Og der er jo noget, der fungerer for dem. Men de mangler altså lige de sidste 10% til at... finde hele vejen frem til en føring over for aristokratisk, og det skal de prøve at kigge videre nu imod andet game. Okay, hvordan er det så, vi lige gør det her? Hvordan kan vi komme op og være det ene mål foran? Det er det, de skal kigge mod nu. Jamen 100%. Det er jo ikke, altså, jeg kan godt se, at de kan, altså, det vil ikke være underligt, hvis de kommer op og får taget måske et enkelt eller to games, men jeg tror heller ikke, det bliver mere. Altså man kan sige, at aristokratisk vinder ikke mere, men det er jo, ikke, det er jo også fordi, de ikke spiller særlig godt. Altså, de spiller godt, men de spiller ikke godt nok til ligesom at vinde de her 6-7-0, som de næsten plejer, synes jeg. Men at de så ikke, Rip Gaming formår ikke at komme op og ligesom kapitalisere på det her, ikke så godt spillende aristokratisk hold. Det er jo så lidt en hage, men det må de jo få rodet både på. Det tog dem også lidt tid i forrige serie at komme op i 6. gear. Så, ja. Så de har tid nok endnu, kan man sige, men helst ikke for meget tid endnu. Jamen, helt klart. Mads Gray med et mål her. De bringer sig altså i spidsen igen nu i andet game. Mads, han får altså...
sweepe bolden hele vejen over til matchgrade, der kan sende den ind. I faktisk frit mål, fordi RIP Gaming-spillerne, de er altså simpelthen gået på masses bold. Ja, der blev lidt en række af parse-styles og ender ud til, skal jeg lige se, jeg får den rigtig. Det var Matt Gray, altså skal sætte den ind til 1-0. Rimelig, rimelig hurtigt. Ikke det hurtigste mål, men bestemt heller ikke det langsomste. Nej, Mads. Han finder vej til Safik. Over i siden med den. Dembo prøver at tage kontrol. Mads Graham forsøger at hjælpe ham her. Det hjælper heller ikke noget. Mads han forsøger også at hjælpe, men det gør mere... ikke, hvad hedder det? Nej! Det gør mere skidt end gavn. Og de finder vej frem til målet nu. Jeg ved ikke, hvad der sker her, men Tempo han får fat i bolden på mystisk vis af et pre-flick her fra Mads Graham. Og Mads han rammer den altså lige i sidste øjeblik op i hjørnet, Saikus. Men det der pass for Tempo, hold nu op, det var flot. Det var altså godt læst af ham, der lige får pliflippet op i den der, så er der altså næsten garanteret mulighed for mål. Ja, det er rigtig tæt på for RIP Gaming. Men igen, det er bare også, altså, det er et bedre hold, de spiller imod nu, RIP Gaming. Det er altså ikke Fortnite, det er altså vores triple Danmarksmester hold. De er oppe imod nu, så det er et svært hold. Det er en højere bestilling, end de har været vant til før. Så det er måske forventeligt, at det går, som det går lige nu, at de ikke kan få lov til ligesom at spille det spil, de spillede i sidste serie. Men igen, der er masser af tid, Bas. Der er masser af tid. Jamen, det er der, og jeg er sikker på, at RIP Gaming, de nok skal finde vej tilbage igen. Og Monique, om de også tager nogle games. Jeg ser dem ikke gå hele vejen her, men altså alt kan ske. Han sender den over i siden her. HP får et langt skud. Safik ser op på den der backboardet. Ej, han læser den også, men ikke den rigtige vinkel. HP pas på her. Han sender den altså over i hjørnet. Hvor Mads han står klar. Får den også med midt på, men Safik den er der heldigvis til lige at fejle bolden væk. Giftig bounce. Ja, det kunne have været sjovere, hvis den ikke lige fik det bounce. Okay, tripla! Ja, det kunne godt blive sjovt det her. Nu skal de altså have den ind foran mål. Ja, bliver altså lige taget ud. Bliver altså en dobbelt demo af hinanden. Masser og tripla, der... En lækker en ellers. For HPA, det er så tæt på, at han finder vejen frem til netmaskerne med sit musty flick. Og nu viser HP også lige, at han også godt kan finde ud af at lave et musty flick der. Mads, vil han gøre kunsten efter? Nej, han bliver simpelthen vippet helt af pinden der. Tripla. Ikke særlig meget boost. Han skal samle den der op. Det får han der. Det her, det kunne godt blive rigtig farligt. Altså, håber vi, der tager... Der Safix kommer ind ud af ingenting, føler jeg lidt. Og for den der sat ind, står det altså 2-1 igen. Ja, både HP og Tripla, de vil gerne have fat i den bold der. Mads, han tror, han står helt rigtigt i forhold til at blokere Safix, men han tanker den simpelthen bare igennem. Og får altså reduceret scoren nu, og står 2-1. Det er til Aristokrat stadigvæk på toppen. Safix. Ja. Heldigt, han har noget boost at arbejde med, ellers altså, det her set sort ud. Men man får altså reddet tråden ud lige i sidste øjeblik. Stadig nede blå banehalvdel. RIP Gaming har ikke givet op for at få det her udligningsmål, og den er heller ikke tabt endnu. HP med nogle ting, og det kommer altså ind. HP sætter den ind. Hvad? Hvordan? Den er altså spids, den der. En spidsvinkel der. Han får altså lige flippet den helt rigtigt ind for fundet vinklen. Og finder udligningen nu. Altså så står der altså 2-2. Minutter 40 igen, Bas. Det er slet ikke umuligt for RIP Gaming at ligesom få lavet den her serie til noget rigtig, rigtig spændende. Fordi hvis de får taget den her sådan og kom tilbage efter at være nede 2-0 mod Aristokratisk, det er altså godt kommet tilbage af dem. Og det har jo ikke været sådan nogen... Altså, jo, alle mål tæller jo, men jeg synes ikke, det har været sådan nogle flotte mål. Det har faktisk været sådan nogle, hvor Aristokratisk har været sådan lidt lavet en betydelig fejl. Ja, lige præcis. Det er det, de spiller på lige nu, og måske om de kan få
fremprovokeret flere fejl for aristokratisk, men ikke så. I denne omgang. Dribler, han har bolden. Det skal man passe på med. Han bliver altså også bombet der. Bombet langt væk fra bolden. Nu må vi se. Mads, han tror, han finder tempo, men det gør han altså ikke. Altså ikke noget teamplay der. HP sender bolden op i luften. Både Mads Gray og tempo, de vil gerne få bolden her. Nu skal vi passe så. På. Her aristokratisk. Er det en farlig position nu. Ja, Savix, han holder den stadigvæk kørende, så selv han ikke kunne finde vej frem til netten. Tempo. Får den reset. Får den altså længere op, men HP står klar til at bumpe den tilbage ned i blå bane. Det er lidt noget tennis her i midt af banen, men den bliver altså ikke, noget mål ud af det her. Hvor med 10 sekunder igen, jeg ved ikke lige, hvad jeg prøvede at sige der, men det kunne godt ende med, at vi skal have seriens første overtid. Ej, et skud af en anden verden, hold da op. Men det var tæt på. Skal vi have en overtime? Ja, selvfølgelig. Kommer der. Gider ikke det pjat der. Kan vi ikke bare få den overtime, så får det overstået? Det er det, han tænker. Ja, de har altså været gode til de her overtidssituationer, vi har haft i dag. Der har de altså vundet, ja, det kan jeg sgu ikke lige huske, men de har vundet et par stykker af dem. Og det taler jo lidt til deres fordel lige nu, føler jeg. Ja, det gør det fuldstændig. Okay. De kan de her pressesituationer, det er noget, Rip Gaming, de er stærke i. Og Socrates, de skal passe på, at de ikke laver alt for mange fejl nu. Tempo, han sætter den op der. Savix laver en fejl, men HP, han er der til at råde god på den. Maske, han sender den tilbage igen. Masser op på den igen. Prøv at sætte connecten på den. Det kan HP heller ikke. Den er svær for HP, den der. Han står lidt forkert og kan ikke rigtig få et ordentligt touch på bolden. Det bliver noget meget indviklet noget, men det bliver heller ikke rigtigt til noget der måske. Savix der altså kommer ind med den lange bil, han altså har fået anskaffet sig. Og så får retoren ud. Massen står bare og venter. Ja, man kunne se det fra lang afstand. Massen kommer bare til at vente på den der tripler, der slet ikke får den væk. Og Mads, man kan bare vente. Og så vente på, den dropper lige ned til ham. 3-2. Game 2, så er de altså op 2-0 nu, aristokratisk. Ja, det er de, og det er godt nok uheldigt nu, at det tripler, han får lavet sådan en brøler der. Det er ikke lige, hvad de skulle bruge nu. De kunne godt have brugt moraleboostet af at vinde et game, men det er altså nu en føring til aristokratisk. Og nu skal de altså kun vinde to mere. Ja, så Rip Gaming, de har altså kun én brøler mere, de kan tåle at tabe, for at det er helt skidt for dem, og de må se sig slået ud. Men der er tid endnu de for vel, dem. De har vel to mere. Ja, så slå ud af den her. Dem sige. Ja, men der er tid endnu for dem, og der er også tid endnu for aristokratisk til at gøre det endnu sprødere for dem med deres føring, og udbygge den endnu mere, og kigge godt og grundigt efter finalen, som er vinderen af den her serie, kan få en billet til dem. Ja, det er jo også det vi sagde helt til start med, at det bliver jo nok de her aristokratiske og Lyngby i finalen. Altså, det vil jo ikke, det vil ikke overraske nogen som helst, hvis det bliver dem to i finalen. Og det er lige nu, der er det bare sådan, det ser ud. Man vinder ikke 4 games i streg mod sådan aristokratisk hold. Det er småt med hvad hedder det, reverse sweeps i forvejen, når det bare er bedste 5. Men et reverse sweep i bedste 7, det er helt uhørt selv på den internationale scene. Det er sket en håndfuld gange, tror jeg. Så at vi skulle få sådan en i dag, det vil være mere end usandsynligt. Der starter de altså også Mads 1-0 til aristokratisk efter få sekunder. Sætter de altså den første søm i Rip Gaming-kisten. Så skal de altså have noget til at fungere nu, Rip Gaming, fordi det her, det begynder at løbe ud i sandet for dem. Ja, det gør det godt nok, og de skal til at finde det næste, det nye frem fra kassen af. Jeg er ikke sikker på, hvad det er, men Savix, han bliver simpelthen taget ud af Mads. Der var ellers en kæmpe chance for ham der, men det havde Mads luret, og han vil altså lige ondulere chancen, før den bød sig.
Nej, Mads Grey, hvad er det, du får lavet her? Hvor er det vanvittigt. Du kommer altså helt ned fra eget hjørne af. Bup, får den flippet over på en eller anden mystisk vis for at flip reset. Og HB, han er altså helt ude af position. Når sikkert vil bolden ud af målet. Ja, det er lige så meget, som Fusan snakkede om, at Mads er jo bare en klippe, man lidt venter på, at han laver nogle pars og sådan noget til en selv, men han kan altså også rigtig, rigtig fint selv. Han er en gut, man ikke skal undervurdere, hverken på offense eller defense, og lige der viser han altså sine kvaliteter på offense. 2-0, 3 minutter og 40 igen. Ja, okay. Så banket væk der. Mads, han forsøger at holde farten oppe og tager bolden med videre, men tempo. Han forsøger også at holde presset kørende, men han må altså simpelthen trække sig tilbage alligevel. Han har ikke noget at køre med triple. Han får simpelthen bolden hen over hovedet på Mads. Han kommer stadig ikke i kontakt med bolden. Så er fix. Han kaster simpelthen bolden på langt væk fra. Han tror så bare, at det er sådan en håndboldskud, han skal have fat i. Tempo! Hold da op for en kasse. Fart på. Ja. Det er bare flot. Mads, der ved, hvad han skal gøre. Han skal ikke skyde på mål selv. Det er ikke engang sikkert, der kommer. Det er ikke engang sikkert. Altså, det kan godt være, han scorer på den. Men der er sikker scoring, hvis han lige spiller den over til tempo, der bare er klar og bare venter på den. Han får den, og han sætter den klokkeklart ind. 3-0 nu. Et Ribe Gaming, der er helt i knæ lige nu mod et yderst, yderst velspillende aristokratisk hold lige nu. Hold op, det er flot. Nej, det går heller ikke deres vej, Rip Gaming. Ej, det gør de prøver, ikke. De prøver, men rammer stolpen og får ikke super hårde skud, og de står bare klar aristokratisk ind på stregen og får reddet de bold, de skal. Det er hold op, hvor spiller de meget bedre lige nu, end de har gjort både mod Lyngby, men også første kamp mod Fortnite. Det synes jeg. Ja, det gør de. Altså, aristokratisk, de spiller hurtigt, de står, hvor de skal. De har styr på det hele, positionering og hastighed og det hele. Der var lige lidt præcision der måske, Mads, men altså, de er jo også foran 3-0, så de har råd til at ikke skyde kasser ind hele tiden. Ja. Jamen, selvfølgelig. Væk til tempo. Bada-bing, nej, pinch op. To, hvad er det? Safix og måske HP eller Trapla får pinchet den op i overlæggeren. Nej, tæt på. Der ligger pres på nu. Men det går altså lynhurtigt tilbage igen med et kontraangreb for aristokratisk her. Holder igen presset kørende. Mads, han finder ikke connection til bolden. Han håber på, at han kunne lægge den perfekt ned til tempo, men det lykkedes altså ikke for ham. Derimod, så må man se Trapla. Tager kontrol over bolden der. Og så ikke helt det rigtige touch på. Men det er også, jeg føler lidt, de er ramt af, at de godt, altså, Rip Gaming vil godt op og lave nogle flashy mål. De prøver alt for meget på, og ligesom at få den spillet op til sig selv, lave noget gejl og gøjl. Og det her sikre Rocket League, man ved, der virker med passes og roterer rigtigt og sådan noget, det er som om, det er ikke det, de prøver på. De prøver på at få nogle fede mål, og det virker bare ikke for dem. Du ser her, nu står der altså 4-0 med et minut igen. Det er... Rip Gaming. Øj, for hulen da. Prøv lige se. Altså, det er det, vi snakker om tidligere. Aristokratisk, det de diskede op med mod Fortnite i den allerførste kamp i dag. Det var det her teamplay, som bare var umuligt for Fortnite at lukke ned. Og det viser sig nu. For Rip Gaming, det er umuligt for dem også at lukke ned på 4-2. Nej, 4-0 var det, og nu 5-0. Altså, der er ikke meget at gøre for Rip Gaming her. De må simpelthen næsten ved at kigge videre mod næste game, fordi 50 sekunder tilbage, så skal der eddermame til at arbejde hurtigt nu for Rip Gaming. Og ja, nok næsten noget, der ligner mirakler, de skal diske op med. Og tab. Hvad er vi på? Game 3 på den her måde, ikke? Det er nok det værste tidspunkt, de kan tabe den her på. Fordi når de har tabt den her, og jeg siger når, fordi lad os bare være realistiske, Bas. De når ikke at score 6 mål på 38 sekunder. Det kan næsten ikke lade sig gøre. Så altså, når de har tabt den her, så skal de ud og reverse sweep for at vinde.
Ja, det skal de. Det er altså der, vi er lige nu. Ja, det altså, det kunne da være den fedeste verden, men og jeg er sikker på, at Rip Gaming, de også ville have en fest, hvis det var, men at komme tilbage. Lave et reverse sweep, efter at de nu bare, og der er stadigvæk 30 sekunder tilbage, så alting kan stadigvæk ske, men 7-0, og så skulle lave et reverse sweep bagefter Cyclus. Det, altså, det er jo et comeback af bibelske dimensioner, de skal bringe for dagen, så Rip Gaming. Og altså, jeg vil lige næsten våge pelsen og sige, at det kan nærmest ikke lade sig gøre. Ej, det er uhørt at blive slået på den måde her, og så komme over og lave et reverse sweep i en bedste 7. Det skulle være første gang, jeg tror, nogensinde i alle Raketligans turneringer, at det nogensinde er sket, fordi det her, det er en uhyggelig høj bestilling, de altså har lavet til sig selv. Der bliver det altså også Aristokrats, der tager game 3, og så er det altså 4-dobbelt matchpoint, vi skal ud i, Bas. Ja, det er det. Det er altså, ja, matchpoint til Aristokratisk her, og hvis de vinder næste game, så kan de altså kommer de direkte videre til Grand Final, og skal altså spille om trofæet endnu en gang. Og Rip Gaming, ja, de har altså ikke flere brøller at skulle lave nu, hvis de vil holde sig i live. Det er altså nu knald eller fald kamp. Ja, men det er det. Det er virkelig nu, de skal vise, hvad de er lavet af, Rip Gaming. Vi så, de kan godt spille godt, men med det her risikoartisk hold, der bare... Om de har snakket nogle ting igennem, eller hvad de har, det lader jeg være deroppe i det uvisse, fordi jeg ved, det ikke er gode grunde. Men hold op, hvor de altså bare spiller bedre lige nu. De spiller mere kalkuleret. Man kender dem bedre nu. Nu kan man godt... Nå ja, aristokratisk. Man kan se, at det er dem nu. Og det er ventet. Det har jeg ventet på. Men det er også... Det er holdt hårdt. Altså det loss mod Lyngby. Det var ikke kønt fra dem. Det synes jeg ikke, det var. Men, nej, det var det ikke, men... Ja, de kan jo så måske nu få sig en retur, en revanche, og Mads, han kan se det for sig i hvert fald. Så får han passet over til tempo tilbage, 1-2, her Mads åben næsten, så fik han altså ikke tilbage på den der i rette tid. Og allerede efter 11 sekunder, så er de altså godt på vej nu mod en grand final og Aristokratisk. Ja, man må nok sige, måske her lille pyntemål bliver altså ikke i denne omgang. Nej, ikke et pyntemål, de kan jo faktisk hoppe og ud. Der kommer den altså. Safix 1-1. Det er altså lige præcis, hvad de skal bruge det her. Står der altså... og der er altså udlignet med 4 minutter og 38. Det er godt for selvtilliden, det her. Det er rigtig, rigtig godt. Ja, det er det. Det havde de godt nok brug for efter. Det er en begravelse, de nærmest var til... i sidste game. Det kan simpelthen ikke være rart, men altså, i og med Rip Gaming, de er nogle gavegutter. De er vant til det her game. De er vant til, hvordan og hvorledes det der med at være bagud, det kender de alt til. Altså, de har spillet så mange kampe efterhånden, så altså... Nej, så er der fuldstændig mål her! Øj, og Trebler, han kapitulerer! Nej, han udnytter situationen fuldstændigt! Jeg ved ikke, hvordan, men HP, han finder vej frem til det save der, og Trebler, han er som sendt fra himlen. Han er klar på bolden, og han løber stille og roligt ned langs midten, og bringer sig foran nu i game 4. Man kan også begynde at have sådan lidt, begynder aristokratisk nu, at tage det mere roligt, spille måske lidt mere afslappet, fordi de har 4 forsøg. Altså, og de taber denne her, det kan jo sådan set være lige meget i det store billede. Så om de sådan stille og roligt, og så måske lidt med vilje, man kunne godt tro det, at de ikke bare tænker, nu skal det bare køres over. Altså, at de begynder at lege lidt. Ja, det kunne man godt forestille sig. Man har jo hørt den sang før. Ja, man kunne godt forestille sig det, men jeg tror også gerne, at de bare vil lidt videre egentlig, og jeg tror, de har blod på tanden i forhold til at møde Lyngby igen nu deres... Jeg vil faktisk sige ærkerivaler, altså det er jo dem, de har spillet med hver gang i finalen, så vi må se, om det også bliver det til det den her gang, men lignerne i hvert fald, vi er på vej derhen. Match Gray,
Nej. Nej, der skal jeg se en på den der. De har HP. Den har kurs mod mål, men det har Matt Gray også. Får den altså reddet ud. Får faktisk safe på den der. Det, den vil jeg godt se igen. Det ligner, at den bare vil ramme overlæggeren. Men sådan er det jo. Sådan er det. Yeah. Stadig 2-1, Bas. Og det er Rip Gaming, der banker på nu. Jeg synes, de har haft mange chancer her de seneste par sekunder, hvor det ikke er blevet til noget, men hold da op, hvor de altså er vågnet op. Og det er heller ikke for sent for dem, eller for tidligt. Ej, men altså et halvt game tilbage, og kun en føring med et enkelt mål. Aristokratisk, de har gjort det før, og måske skal der snuna i HB, han holder bolden ude. Han er simpelthen maskinen i forsvaret. Kan han nu også lave kontra? Nej, det sætter Mads altså en stopper for. Og nu må der altså ned til Rift Gamings banehalvdel, men der er altså også masser af tid. Opbooster gør godt med. Så ingen på polisen indtil videre. Tempo, Ej, det bliver lidt mismatch. HOP op på backboard. Mads skal have fat i den der, det får han også. Får den ud i siden. Tripler skal have fat i den der også, det får han også. Men det er altså Mads og Boots flipper over den første. Men tempo står altså også stadig i vejen. Men stadig angreb, der stadig er i gang. Lille powerplay-situation her fra Aristokratisk. Får den altså op på orange banehalvdel. Men HOP er det hurtigt. Og får den igen op på blå banehalvdel, hvor meget spillet har foregået, efter de har scoret til 2-1. Jeg synes, Rip Gaming har fundet ud af det her standard Rocket League. Det virker altså meget bedre, end at gå efter resets og musty og hvad har vi. Så det er godt spillet af Rip Gaming. Det skal de have, men arbejdet er jo langt fra at slutte endnu, Bas. Hold da op, der er altså... Der er et stykke vej for dem og til Grand Final, men det her, det er bestemt første spadestik. Ja, det er det, og man ser Mads for at sætte flip reset match gray op på den der det tempo, han finder trekanten, men det gør han altså ikke, den bliver afværget. Han bliver så også stoppet lige på midten. HB, han kan altså ikke fortsætte på den der, men det kan have tempo i den anden retning. Tempo flipper sat masser, eller så også gerne være med og lege. Men nej, så. Det bliver det altså ikke til. 40 sekunder tilbage, godt og vel. Der bliver måske en mål mere, nej. Det er ikke endnu. Måske bliver det slet ikke, men lige lidt over 30 sekunder tilbage har Aristokratisk til at komme tilbage i den her. Og det begynder at ligne noget for Rift Gaming. Kan de måske lave et comeback nu? Og altså, reverse sweep incoming, så. Maybe? Så. Oi. Men man kan jo se, altså de er nødt til bare at tage games, altså én gang, altså et af gangen. Nu skal de lige vinde det her, det skal lige stadig være slut. Det er stadig kun et mål, vi mangler, der skiller de her to, og bolden skal først ramme jorden, når klokken har slået 0. Det gør den altså lige om lidt. Det er slet ikke slut endnu. Mads går op på backboard. Er der en på den? Nej, misser. Mads sætter den lidt. Vi får overtid i game 4. Det er alt, hvad Rip Gaming de skulle have undgået det her. Det er altså også kun lige en my over græsset dernede. Altså, bolden den er meget tæt på ramjorden. Det er ikke mange pixels. Det er lige ved at næsten, at Rip Gaming de kan få et enkelt game til at lave deres reverse sweep. Men og det er altså en overtime. Mads Gray, måske en mulighed her. Han kommer altså ned til Mads. Holder han så også presset kørende. Tempoen er lidt for langsom på den. HB, han lægger den videre. Trepler hopper op på den der. Får den op på backboardet. Mads, han læser den simpelthen. Mads Gray. Stadig 2-2 her. 33 sekunder altså er gået af den her overtid. Trepler forsøger sig med nogle ting, men det er ikke helt her HB. Den bliver farlig, men de får den altså reddet ud lige i sidste øjeblik. Kan slippe med skrækken for denne her omgang. Ikke verdens bedste touch, men de kommer altså ud og redder ham. Bolden er stadig ned på orange banehalvdel. Nej, det er godt interessant. Der kommer han ned til den. Op på backboard. Den sejler lige ned med Tafix. Jeg er altså op på backboard og får den reddet væk. HP nu. Det er virkelig marginalerne, der skiller de her hold lige nu. Det er ikke mange ting, der skal gå galt, før det her, det kan... Det, man ved slet ikke, man skal sige, det går så hurtigt, jeg kan næsten ikke engang selv følge med.
Det går lidt hurtigere end i min rank game, så det skulle man jo ikke tro, men sådan er det jo altså nu engang. Ja, ej, du har ret, der er eddermame fart på nu, og der var eddermame også mange chancer for aristokratisk. De holdt pres og kørende gang på gang, men de fandt altså ikke vej frem til netmaskerne. Men de forsøger så godt nok stadigvæk. Tafix han prøver at tage kontrol, men det har Matspil så læst og sætter en stopper for. KP han kommer altså ikke ud af sit eget hjørne, det gør Tafix derimod. Han har noget booster gør godt med, men får altså ikke det flip-reset, han ellers kunne have brugt til at få den hele vejen ind over målet. Det bliver altså ned til deres egen banehalvdel. Ej! Hver gang man er bare inden for en målet der, så begynder man at tage, så nu er det slut, og så sker der et eller andet fuldstændig, der er måske der! Nej, jeg så ikke tempo! Nej, jeg tror den der var gået ind. Jeg var altså rigtig tæt på, at de kunne have blevet i kampen, Rip Gaming, men det skal ikke være her. 2 minutter og 20 er der altså gået på tiden nu, og jo flere sekunder de bruger på det her, jo mere presset situation bliver det for Rip Gaming. Altså, det er knald eller fald for Rip Gaming, det her. Fuldstændig. Det er sidste mål vinder lige før. Altså, i hvert fald for Rip Gaming, det er det alt, der er på spil lige nu. De skal have et mål. Nej. Og det er en kæmpe mulighed for Zappix! Han får det! Vi skal ud i en game 5 nu. Det er altså Rip Gaming, de holder sig i live lidt endnu. Kæmpe mis, som du siger, for aristokratisk her. Og Zappix, han tager det altså stille og roligt nu, sikrer sig lige og får bolden med hele vejen ind over stregen. Og de udbygger nu lige, siger hov, nu skal vi altså lige bygge det her hus her, der hedder Reverse Sweep. Jeg tror, at Rip Gaming er glad for, at det ikke bliver et sweep. Altså et sweep, det er bare, at det bliver aldrig sjovt. Altså det er lige meget, om det er en bedst af 5, eller en bedst af 7, eller bedst af 11, eller whatever. Et sweep er aldrig sjovt. Det er sjovere at tabe 4-1. Altså, altså, så har man taget et game, man har bevist, vi kan godt vinde over dem her. Så det, jeg tror, på nuværende tidspunkt, så er Rip Gaming måske lidt mere rolig på en eller anden måde. Yeah. Fordi det lyder bare som om, der er en kæmpe forskel at tabe 4-0, end at det er at tabe 4-1. Altså, det er jo en kæmpe forskel, føler jeg. Så første skridt på vejen. 25% done. Mangler vi altså lige stadig 4 kampe, i hvert fald en kamp mere. Så må vi se, om Rip Gaming kan gentage succesen. Og så så må vi jo se, hvad der sker derefter. Det vil være fuldstændig vanvittigt, Bas. Det ville det godt nok, men nu må vi se, hvad de kan få til at ske her. Trebland har bold nu. Han prøver altså at finde et bomb på tempo. Men det løser sig fra ham, men nu er det altså den anden vej igen. Trebland! Ej, det er lige før han lavede katastrofe og sendte bolden i eget net. Det havde altså ikke været godt lige at starte game 5 lige med. Nej, det var lidt også sådan, de startede game... Hvad var det, den game 3 eller 2 ud? Var sådan rigtig, rigtig hurtigt kick-off-mål til at starte med. Det er altså ikke sådan, man skal lægge ud mod de her aristokratiske gutter. Nej, det er det altså ikke. Og må vi se her. Mads, han har bolden der. Har også. Han havde ikke så meget boost der, men han havde et flip-reset. Kunne han altså ikke få brugt til så meget tempo. Og lang bold. Mads, han har styr på sagerne der. Mads Gray. Kan han måske få noget til at ske? Trebler. Han ser HP over i hjørnet. Mads Gray, han vil ikke have, at HP har bolden. Ja, de forsøger sig igen. Det er lidt langsom start her i det her game, synes jeg, har været meget spillet op til sig selv. Måske her! Jeg rammer sideboard. Trebler får faktisk lige tæt på den HP også med et save af sin egen. Mads stadig op på backboard, men Trebler får den altså taget over og får flip reset. Går den der ind? Det gør den ikke. Mads Gray er der lige i sidste sekund. Får den altså savet, men Trebler er slet ikke færdig nu. Han sætter den ind 1-0 til Rip Gaming nu. Okay. Nej. Hvor er det vanvittigt. Altså, mental styrke af Rip Gaming. De har været nede 7-0, Bas. Ja. Og så vinder de altså den efterfølgende kamp, og nu er de foran 3-1. Ikke 3-1. 1-0. Jamen altså, vild mentalitet her for Rip Gaming, det kan jeg lige at se. Det der, det bliver altså lynhurtigt at komme tilbage igen for aristokratisk her.
De svarer igen, de bider fra sig, de vil altså ikke bare se sig slået sådan der. De kan ikke lide at være bagud, og de finder sig udlignet lynhurtigt igen. 3 minutter og 20 tilbage, og ja, alt kan stadigvæk ske på Rift Gaming, og de skal simpelthen blive ved med at kæmpe for det, og altså, der er alt på spil for dem. Og de ved også godt, men det... Oj! Hvad? Hvor... Jeg så slet ikke Mads for i luften der. Jo, han kommer der, men jeg vidste ikke, han... Han rammer... Jeg troede, det ligner ikke triple. Han rammer den faktisk der. Det tror jeg lidt, han gjorde. Jo, ja. Der er en Mads, der er lynhurtig. Altså, ja, det skal jeg love for. Han er lige præcis, hvilket split sekund, han simpelthen skal hoppe på for at vende bilen helt rigtigt i luften, og rammer så bolden helt rigtigt. Altså nu foran nu, de kan nu måske begynde at lugte den her Grand Final, der er lige rundt om hjørnet for dem. Og stopper altså spillet her for Rift Gaming. Måske, men halv game tilbage, tempo! Redirect! Og ud fra siden af kommer altså en stille og rolig bold her, men han lægger den faktisk ud til siden til sig selv. Og så læser han den fuldstændig rigtigt, redirectoren. Helt ind midt i et frit mål. Ja, der er ikke meget at gøre der. Der er det bliver altså demoet tredje mand, og så er der altså fuldstændig åben hus arrangement, og får den sat ind uden de store problemer. 3-1 nu til Aristokratisk, og det er altså potentielt sidste game for i hvert fald Rip Gaming, men i hvert fald også for denne her serie. Og det er holdt op. Triple får faktisk save på den der. Yeah. Altså, noget tid her for at få skabt et angreb. Kommer imod målet, men ikke super meget hastighed på den der. Uden problemer kan de få den væk. Op på backboard, Mads er der. Selvfølgelig, de har altid en på backboard. Når vi er oppe på det her niveau, så har de altid en på backboard. Det er første lov. Altså, det skal man næsten have på det her niveau. Ellers så er det for nemt bare at sætte den derop og så afvente. Ja, lige præcis. Altså, har du kontrol over dit eget backboard, så har du altså et rimelig godt fundament for sørge for, at bolden den bliver holdt ud af dit eget net, men det var godt nok tæt på, at der blev brudt igennem her. Det skete ikke tæt på. Altså, nu eller aldrig. Rip Gaming, de er bagud med 2 mål. Nej, den når han. Nej, HB, han skynder sig simpelthen tilbage for et save på den der, så tak. Ja, det er måske heller ikke super verdens hurtigste bold, det der, men den bliver altså reddet i sidste øjeblik, og det er altså det er noget af det, de skal bruge. Men hvad de skal bruge, og den der 2 af dem, det er altså kasser. Og det har der ikke været meget af for Rift Gaming i den her serie, altså kun en enkelt en. Indtil videre, og med 55 sekunder igen, Bas, der begynder det altså at løbe lidt ud i sand for dem, fordi de skal altså gode. Nu skal de kun bruge en, men de skal stadig bruge en til. Og det kommer de altså ikke til at sovne, men det er første skridt på det her igangværende reverse sweep, vi har gang i her. Ja, Tremble er der bare lige fuldstændig redirectet den der, og han er helt i omvendt skildpadposition og sender bolden helt over i det lange hjørne. Der er simpelthen intet at gøre for nogen som helst af aristokratiske spillerne. Og der var også kun en enkelt af dem, der var hjemme der. Og nu skal vi passe på, at de går bare helt op der. Sådan en vild, febrilsk save der. Vanvittigt. Ej, man kunne godt se det ske. Nej, det ville have været eksplosivt, hvis de fik den ind. Nej, det er godt. Det er ikke meget boost, OB han har at gøre med. Der ligger den altså lige ud til Mads. Jeg sætter den over i lang hjørne. Triple kommer fint op til den. Får altså et tape på den der, men med 14 sekunder igen, så skal de altså op på blå bane halvdel og få et angreb i gang. Måske her 10 sekunder tilbage. Matsko står altså i vejen, men det er ikke slut endnu. Tripla står i vejen, og igen tempo. Jeg får ikke noget touch på den, og der er det altså med sidste angreb. Måske Tappels er ved over på den, men det bliver ikke i den omgang, og bolden rammer der. Det er selvfølgelig, har man nær sagt, aristokratisk mod Lyngby i Grand Final, sæson 4 Raketligaen. Ja, jamen så er det jo nu aristokratisk. De tager altså den her, Cycus, og det er altså farvel og tak til Rift Gaming. De kom tilbage efter en
7-0 føring for aristokratisk, så kom de tilbage, de vendte rundt, gjorde det til et tæt game, kom ud i overtime og tog game 4, men det kunne altså ikke lykkes for dem at udbygge den her det der comeback, de ellers havde gang i, og bliver altså nu en stopper for dem i det her playoffs i dag, og så er det altså grand final, næste stop, aristokratisk Lyngby. Ja, det scriptet har jo sagt, at det er sådan, det skal være, så, så sådan skal det jo være. Det er, ja, RIP Gaming, de gjorde, hvad de kunne, Bas. Altså, man når også bare til et punkt, hvor man er bagud så meget, så det kan, altså, de kunne jo næsten ikke komme tilbage. Nu fik de lige et enkelt game, og det er rigtig flot, men ja, det var jo ikke nok. Men flot spillet af RIP Gaming alligevel i løbet af hele aftenen, synes jeg. Jeg synes, de har fundet et helt nyt niveau. Den måde, de spillede mod, nu kan jeg ikke huske hvornår. Jo, den altså sidste, ikke den kamp, de lige har spillet, men sidste gang igen, der spillede de altså rigtig, rigtig fint. Og jeg synes godt, de kan tage med sig, at de gjorde det godt her i aften. Men desværre ikke nok. Ja, de har spillet en fremragende dag, men nu skal vi altså ned og lige snakke lidt med Mads Gray og høre, hvad han har at sige, så lad os få ham op her. Hej Mads Gray, og tillykke med sejren. Nu er det endnu en grand final til jer, efter en tur i lower bracket. Hej. Jo, det er det i hvert fald. Tak for det. Jamen, nåede I lige at blive bange her, da de får taget et game, efter jeres suveræne føring 7-0? Altså, jeg vil sige, at det game 4, de lige vinder der, der havde vi godt nok skydetelt ned ved dem. Så man var ikke helt bange for sådan selve gameplayet, men man når det lige at tænke, jeg tror, vi har gjort det en sæson før, hvor vi fører 3-0, og så smider vi det til 3-3, men så vinder vi game 7, vi lover. Men det var rimelig komfortabelt, vil jeg sige. Okay. Jamen, I tager den i hvert fald, og det, som du siger, altså, det var springfarligt til trods efter det 7-0 der. Men I tager den lige til sidst her. Er der nogle tanker, I havde gjort jer inden kampen? Var det sådan her, I forventede, det ville gå også? Ja, det er det vel lidt. Det er vel lidt history og repeater. Det er lidt det samme hver gang. Jo. Vi føler os rimelig sikre på RIP Gaming. Og okay. Det er lidt ligesom Trepler nok også sagde, at der ved man, hvad man får. Det gør man ikke helt med Lyngby. Det er sgu lidt mere en rodebutik. Fordi... Jeg tror heller ikke selv, de ved, hvad de laver nogle gange. Så det er en god kamp mod RIP Gaming. Det er vildt nok at sige, når ens eneste loss i aften, det har været mod Lyngby. Men ja, lad det nu være ved det. Ja, yeah. Det er netop det, jeg siger. Altså, det er jo bare en rodebutik. De er jo gode spillere. Men som Triple også sagde, det er meget rodet. Meget rodet gameplay, vi spiller, når vi spiller mod dem. Det er ret nok. Jamen, og det bringer mig faktisk til mit spørgsmål. Hvad går der galt der, at de taber mod Lyngby? Er det fordi, de spiller, som en Champ 3 ville gøre, eller hvad er det, hvad der går galt? Ej, nu skal vi lige... Altså, rodet gameplay betyder ikke Champ 3, vil jeg sige. Det vil bare sige, at rotationer er måske lidt det er lidt en by i Rusland, men så man bliver lidt overrumplet, og man... Og boost til findes, ikke? Men det er en god spillestil, og det virker for dem nogle gange, indtil de så throw i grand final. Og der vil jeg godt lige sige, Petsen, jeg er også champ 3. Der er intet galt med champ 3. Ja, jamen fair. Nu får vi jo lov til at ligesom at kunne gøre boet på det, fordi vi er altså selvfølgelig, jeg tog i grand final. Klarer I den for fjerde gang, Mats? Ja, spejer min cheeseburger. Hvis de ikke trækker et lod i for anden gang i dag, så så ses vi igen til vinderinterview. Ja, det er godt. Alright, det vil jeg glæde mig til. Jamen, held og lykke med det, pøj pøj og så videre, og så må vi hellere sende dig afsted. Jo, tak. Hej. Alright, så jeg kunne lade os hoppe tilbage til Fus en tur og se, hvad han har at sige. Hej, og selvfølgelig. Nej, så, oh my god. Selvfølgelig, så... nej, jeg sad bare mimet. Jeg var ikke...
Satans. Næ. Nej, men det jeg prøver at sige, det er, at fra starten, der var der ikke rigtig nogen tvivl om, at det var aristokratisk, og sad med de fleste